YouTube. Hej YouTube. Vi vil gerne lige lave noget trick, men det bliver ikke, hvor man ser nogle regner. Ja, og så har vi egentlig også noget wax til salg. Hvis det er, I kan bare skrive i kommentaren, hvis I vil have noget. Altså, så kan I lige sige, hvor mange stykker vi har. Så skal vi lige for 2 stykker, der kan I få det rigtig billigt nok. 10 kroner. Ja, 10 kroner. 10 kroner, det er sådan nogle store stykker her. Ja, og forhold til SkatePro, der kan du få dem til 20 kroner bare for et stearinlys. Altså, og vi laver wax, vi laver ikke stearinlys. Og det er sådan noget rigtig fedt wax, det er mega godt. Man glider af helvede til. Skal vi til at komme i gang, drenge? Yes. Lad være med på mig nu. Pas på! Nej, det gør jeg ikke. Jeg har lige glemt, hvad det var, jeg skulle lave.